M. Drup Torv, den 1. august 2018, kører klokken 6.00, kører linje 6 af mod Buddinge station. Klokken 6.06, kører linje 6 af mod Rødderhallen. Klokken 6.07, kører linje 66 mod Sankt Anne Plads Skudspidshuse. Klokken 6.09, kører linje 42 mod Nørreport station. Klokken 6.09, kører linje 42 mod Ballerup station. Klokken 6.52, kører linje 166 mod Skorsode Strandvejen. Klokken 6.58, kører linje 6 af mod Nørreport station. Klokken 0.18, kører linje 66 mod Vesterport station. Klokken 0.35, kører linje 42 imod Gladsaxe Trafikplads.